Er I klar? Ja. Vi skal lige være helt klar. Det er dejligt sted, vi er kommet hen til. Ja. Hej alle sammen, og velkommen til en ny video her på Palle Mohammeds ekstra kanal. Simpelthen, i dag der skal vi lave en Q&A, fordi der er sindssygt mange af jer derude, der har stillet os en hel masse spørgsmål. Så det vil vi svare på i dag. Ind på vores Instagram, som der er link til i beskrivelsen. Det er altså derinde, hvor folk de simpelthen har stillet en masse spørgsmål til os. Jeg har nu udvalgt 35 af dem. Du har endnu ikke set spørgsmålene. Jeg glæder mig bare til at komme i gang. 35. Måske vi går lidt hurtigt igennem nogle af dem, de er forholdsvis nemmere at svare på. Men venner, hvis I endnu ikke følger os derinde, så hop der lige ind og gør det, så kan det være, at jeres spørgsmål bliver valgt som det næste. Nu skal jeg lige ind i min fotorullemor, jeg har rigtig legnet det rigtig, rigtig fint op. Er du klar? Ja, jeg er klar. Her kommer det første spørgsmål fra Balder Weidenhoff. Kunne I finde på at lave flere videoer sammen med andre YouTubere? Ja. Ja, var det bare sådan hurtigt igennem spørgsmålene, ja? Ja, så folk må gerne komme med på tur, det er fint. Ja, okay. Det er lidt svært at planlægge med andre, fordi mig og Palle, når man bare er to, så er det lidt nemmere. Hvis man nu får andre med, så, okay, så skal du være enig med dem om, hvilket land man skal til, hvilket slags hoteller man vil bo på, hvad man gerne vil opleve. Så mig og Paluk nu har vi lært at rejse sammen, så det er meget nemt. Vi er bare, ja, ved du, vi tager det, som det kommer. Og corona, det gør det også straks sværere for os, altså hvis man skulle have flere med. I hensyn til alle tester, der kan ske så meget. Men jo, de må gerne komme med. Næste spørgsmål fra Niklas Løgmand. Hvad synes jeres forældre om, at I rejser hele tiden? Det er fint. Det er sådan, det er. De er også bare glade for, at vi er ude og opleve verden. Der er nogle lande, de hellere vil have, at vi rejser til end andre. Hvis man skal til Nordkorea og Afghanistan og alt, så synes de måske ikke, det er verdens fedeste. Det har vi så heller ikke været sådan nogle virkelig slemme lande endnu. Altså alt i alt, så er de sgu også glade for det. Altså til at starte med, der var det jo bare hygge, der var det jo den rejse, som mange af de tager i deres sabbatår, men nu er det sgu blevet til et job, så det er vi også super, super glade for. Næste spørgsmål, det er fra Mads Nandberg Rasmussen. Har I en kæreste? Der vil jeg sgu gerne starte med at lægge ud. Nej, det har jeg altså ikke, og så vil jeg meget gerne hurtigt skyde den videre til mommy. Nej. Okay, jamen altså, så har vi ligesom også svar på det spørgsmål. Hurtigt videre til næste spørgsmål. Hvilke kameraer og linser bruger I? Et Sony, altså okay, vi har to kameraer. Det store, det vi sådan selv har. Det som vi filmer på lige nu. Det er et Sony A6500 med et 18-105mm objektiv. Super, super godt. Altså det er jeg glad for. Det var det, vi også startede med, da vi tog afsted ud at rejse. Det er det, vi stort set altid har brugt. Og så er vi også så heldige, at Sony gerne har vel udlånet os deres nye vloggingkamera, Sony ZV-1, som også er super. Så nu har vi to, vi kan rejse rundt med. De er super, super gode. Dem er vi sgu, glade for. Vi er lidt nogle Sony-drenge. Næste spørgsmål, vi er simpelthen allerede videre. Theodor Rix, han spørger, vil I gerne have en køler, altså en hund, altså hvis ikke I rejste så meget? Nej. Jo, det gad jeg gerne, hvorfor vil du ikke have en? Det har jeg ikke noget behov for. Jamen, næste spørgsmål. Asta Linnea Rosengren skriver, hvad er det bedste ved at rejse hele tiden? Jeg kan rigtig, rigtig godt lide varmen, når vi er sådan varme steder henne. Og så er det også bare fedt at opleve verden, det er jeg sgu også glad for. Jeg vil lige at lave videoer. Jeg kan også lige at bade. Jeg vil lige at flyve. Jeg elsker at flyve rundt. Jeg elsker sådan nogle action ting der, hvor man, jamen, altså, hvor der bare er noget bundgas i, hvor man ligesom får sådan adrenalin sus gennem kroppen. Det er fedt. Så kan jeg godt lide, at man hele tiden bruger hotelværelse, som måske går op. Jeg kan godt lide, at vi bare køber mad hele tiden, og det er ofte, når det er fast food, så elsker jeg det. Ja, det synes jeg så, det er lidt nedere, når jeg ikke har køkkenklæde. Ja, det samler jeg faktisk også. Sådan noget god gamle dags dansk mad. Så venner, hvis der er nogen derude, der er rigtig, rigtig gode til at lave dansk mad, så skriv dig lige ind på min Instagram, at I inviterer mig hjem til middag. Nå, næste spørgsmål, venner. Frederik P. Poulsen, han skriver, er to det perfekte antal at rejse jorden rundt sammen, eller kunne man sagtens være 3-4 stykker? To er det perfekte, ifølge mig. Og hvis man skulle gå op, så skulle man være 4. Jeg synes 3, der er bare ofte er mange aktiviteter, hvor 3 det er sgu et kravtal. Ja, det er det. To det er bare meget nemmere. Et hotelværelse til to er nemt. Jamen for eksempel en forlystelse, der sidder man to, men det er altid to, det er bare et godt tal. Og så 3, så er der måske altid en, der lige er lidt udenfor. Altså også bare jo flere man rejser sammen, jo flere meninger der er der også, holdninger til, hvad man skal, hvor man skal bo hen, hvad man skal opleve, hvad man skal bruge penge på, hvad man skal spise, og jeg kunne blive ved. Til gengæld vil jeg så sige, hvis det bare er en måned, man skal rejse, eller et par uger, 3, 4, 5, bare fyre løs, men hvis det er sådan et halvt år eller sådan noget, så er det måske lidt nemmere i længden. Hvis det er sådan en sabbatårsrejse på 2-3 måneder, så tror jeg også, I vil blive allergladest for, hvis det er 2, måske 4. Det er selvfølgelig op til en selv, altså. Man kan sikkert også godt 3. I kan sgu godt klare det, venner. Mamma, vi har heller ikke prøvet andet end 2, så vi ved det faktisk ikke. Må jeg læse spørgsmålet op? Nej, det må du ikke. Mamma har ikke set spørgsmålet. Hvor mange lande har I været i? Kan du ikke lige hurtigt starte med at nævne dem, mamma? Lige fra da vi startede. På vores ture, der har vi været i Thailand, Myanmar, Hongkong, Singapore, Australien, Tyskland, Spanien, Frankrig, Grækenland, så var vi også lige hurtigt i Italien, Polen og Tanzania, Uganda, Maldiverne og nu de forenede arabiske emirater. 15 lande har vi været i. Wow, 15 lande? Det er eddermame godt gået, må jeg sige. Jamen næste spørgsmål. Får I trænet på turen, spørger Malte Egebæk. Det svinger rigtig meget. Hvis der er et fitnesscenter, så kan vi nogle gange lige gå en tur dernede. Bare lige at kigge lige til telefonen med at tage en lille story og sådan noget. Men hvis ikke det er, så går det sgu nok også. Det svinger faktisk rigtig meget. I Uganda træner vi, på Maldiverne træner vi ikke. Her træner vi lidt i Dubai. Det er også lidt
alt på, hvor travlt vi har med videoerne og sådan noget. Hvis der virkelig er meget arbejde, så er det ikke altid, vi lige får tid til det. Alt efter, hvad vi lige føler for, hvor gode fitnesscentrene er. Lort Svendsen, ja ja. Hvordan vasker I tøj? Den vil jeg sgu gerne tage mig om. Når vi ligesom er taget hjem fra mutter, ja, så vasker jeg sgu bare i hånden ude i badet. Så står jeg og skrubber rigtig, rigtig godt, og jeg vrider trøjerne til uigenkendelighed. Altså, mommas kraver i nogle af hans trøjer, de er blevet så store, fordi jeg vrider alt vandet ud. I fatter det ikke. Altså, de er røget op i en XXXL, altså ja. Ja, det er forfærdeligt. Ja. Så det bliver altid kun lige lidt rent. Nogle gange bruges der sæbe til at vaske, andre gange bruges der ikke. For et år siden, da vi var i Thailand, der var vaskerier over det hele. Det var det, der var dejligt ude i Asien. Der var altså billigere for at vaske tøj, bare gå ned og aflevere det. Men her i Dubai, ja. Det koster eddermame med skejs at få det vasket. Så der sparer vi nordjyder altså også på pengepunkten. Der er vi sgu nordjyder. De skejs, de kan lige så godt blive nede i lommen på os selv. Og så tager jeg bare lige en time intensiv, hvor jeg bare står og rydder tøj. Men det er virkelig også, fordi vi er nære i. Altså, man kan sagtens finde vaskerier over det hele. Ja. Men vi har også lige snakket om, at vi glæder os sindssygt meget til at komme hjem til mutter igen og bare aflevere tøj. Ej, det bliver så dejligt. Eller i hvert fald bare, ja. Ja, vask egentlig. Ja, jeg skal også selv vaske. Ja. Næste spørgsmål fra Jonathan Benson. Hvilket land, by har været det fedeste sted at rejse til på jeres tur? Det er så svær. Ja, altså, det er virkelig svær. Jeg synes, der er altid et land, der er fedt i hvert land, vi har været i. Jeg synes ikke, der er et land, der sådan skiller sig ud som om. Det var bare virkelig det fedeste. Det synes jeg faktisk ikke, der har været. Nej. Og der har heller ikke været et land, det har bare virkelig været dårligt. Det har været fedt på hver sin måde. Ja, ja. Nej, virkelig. Der kommer sikkert på et eller andet tidspunkt et eller andet land, hvor man bare tænker, okay, det her det er the one. Det har der bare ikke lige været endnu. Alt er fedt på hver sin måde. Så. Men samtidig så har der heller ikke været noget land, som vi ikke vil tilbage til. Altså nej, alle lande skulle være gode mod os. Ja. Singapore, der er noget, vi kun har været i 48 timer, ja. Inden vi ligesom blev nødt til at rejse videre til Australien på grund af corona tilbage i april sidste år. Næste spørgsmål, venner. Godt spørgsmål der. Vero spørger, får I nye venner i de forskellige lande, I er i? Nej, det er nok noget, det må være, vi allerede dårligst til. Altså, sjovt nok, så sidste år i januar, det var der, hvor vi fik allerflest nye venner eller bekendtskaber, eller snakke med allerflest folk. Men det var også lige inden corona kom, så der var der stadig rigtig mange turister, da vi befandt os i Thailand. Men siden det er det godt nok begrænset, hvor mange vi har snakket med. Altså bare snakket med. Nej, jeg er faktisk virkelig dårlig. Jo, lige i Uganda, der var to danskere på akademiet der. Ja, men de var selvfølgelig på fodboldakademiet. Ja, præcis. Men sådan at møde nye fra andre lande, ja, det er vi godt lidt dårlige til. Altså 9 ud af 10 aftener, den tilbringer vi her på hotelværelse, hvor vi bare sidder og redigerer. Men for eksempel, hvis man er på sådan nogle, det er man så heller ikke så meget på grund af corona, men hvis man tager på sådan nogle vandreture, 3 dage i junglen og sådan noget, så jo, så er det sådan nogle steder, man godt kan komme til at snakke med nogle nye, men det har der bare ikke lige været på det seneste. Især også førhen i Thailand, inden corona kom. Der var jo så mange turister, og der var jo party, og det samme i Vietnam. Så der vil man helt klart have mødt så mange nye. Ved Nixon, vi har ikke fået nogen nye venner og møder heller ikke rigtig nogen mennesker. Altså, vi møder mange. Snart. Har I fælles økonomi, når I rejser, spørger Saka Kloster om? Ja, det har vi. Et af mine dankort, dem har vi lavet om til et fælleskort, og så overfører vi bare begge to penge til det. I stedet for hele tiden, og så skal vi mobile pay. Så når der er flere penge på kortet, så sætter vi bare begge to, lad os sige. Så overfører jeg 3.000, du overfører 3.000, og så bruger vi bare det kort. For os der er det også lige meget. Lad os nu sige, at Palukan spiser for 150 kroner, og jeg får noget til 100 kroner. 25 kroner, ja. Ja, så det er lige meget. Næste spørgsmål fra Philip Hau Skov. Har I glemt gavekortet til autocamperen, eller har I planer om at tage tilbage til Australien? Amen, det håber vi virkelig, fordi det skide gavekort der, det gælder et år endnu. Faktisk cirka et år. Og vi kan både bruge det i New Zealand og Australien. Og jeg tror faktisk, for det ikke skal være løgn, hvis det går helt, helt galt, så kan man også bruge det i England. Så en af de tre ting, det skal bare åbnes op. Gerne New Zealand er vores plan. Fordi der har vi prøvet at være før. Ej, jeg vil sige, jeg har gjort nogle tanker efter, at vi var på roadtrip i Europa. Jeg elskede vitterligt bare at køre rundt. Det var så skide fedt at have sin egen bil, så jeg kunne godt forestille mig, at når vi engang kom til Australien igen, at vi så simpelthen bare brugte nogle af pengene fra gavekortet på at leje en bil i stedet for, og så i New Zealand leje en autocamper der, for ligesom igen at prøve to forskellige ting. En bil, der er også nogle flere hestekræfter nede under motoren, så vroom, det kan gå noget stærkere om året. Men nej, vi har overhovedet ikke glemt det, men det kræver bare lige, at landet åbner op, fordi man kan ikke komme ind lige nu. Og hver gang, du sagde gavekortet, det gælder endnu. Et år. Nej, det skal jo åbne. Sådan det var. Det åbner. Det er mange penge. Der ligger 12.000 i det gavekort. Vi skal der til, og det er noget af det, jeg glæder mig allermest til. Altså, jeg elskede Australien, når vi var der. Simon Skov Olesen skriver, hvad er jeres fremtidige planer? I forhold til YouTube, i forhold til uddannelse, ja. Jeg tænkte mere bare, da jeg hørte det, at det var landet, vi skulle til. Mamma, den kører vi sgu. Nu har Maldiverne og Dubai jo været to dyre destinationer, så vi bliver nødt til at finde noget billigt herefter. Det kan man mærke på pengepunkten. Østeuropa, måske, der er et par lande, der er åbent. Der er mange muligheder. Ja. I hvert fald bare ikke noget storby, der er dyrt. Noget billigt ude på landet. Præcis. Halli, halløjse venner. Jeg afbryder simpelthen lige her, fordi jeg har simpelthen fuldstændig fejlbedømt, hvor mange spørgsmål vi lige havde fået stillet. Så venner, det her er simpelthen part 1, og der kommer meget snart igen en part 2, så den
den skal I bare glæde jer til. Og jeg håber bare, I har nyt at se med. Det har i hvert fald været en fornøjelse, men nu er vi også godt og grundigt trætte. Endnu en gang tusind tak for alle de sindssygt gode spørgsmål, som I har stillet derude. Altså, wow, siger jeg bare. Altså, det er i sandet, man godt har gjort godt. Glem nu ikke lige at smide det her subscribe til vores ekstra kanal her, hvis I endnu ikke har gjort det. Og hvis I heller ikke har liket videoen, så gør jeg også bare det. Ellers så er der altså ikke så meget andet for end bare at sige tusind tak, fordi I så med. Vi ses i vores næste video. Adios.